I den her film vil vi gennemgå drift og vedligeholdelse af en optoløsning. Vi vil gå igennem, hvordan man åbner og lukker sit vindue, når man skal puste, og vi vil vise, hvad man skal tjekke for at gennemgå sit vindue for fejl og mangler. Det første, vi skal gøre, det er, når vi skal pudse vores vindue, det er, at vi skal lukke vinduet op i åben tilstand. Det gør vi ved at åbne anværferne, tage fat i stormkrogen og dreje den helt ud. Husk, når man skal dreje den her ud, at man holder fast i den, så man ikke taber den ned fra 4. sal og skal ned og hente den i gården. Når vi har stormkrogen drejet helt ud, kan vi åbne glasset, pudse ind imellem, sørge for, at der er pænt og rent, og så sætter vi stormkrogen i igen og drejer den helt i. Når man drejer stormkrogen helt i, skal man nogle gange lige tage fat i bunden af glasset for lige at løfte op på plads, så hullerne liner op. Når man er færdig med at pudse sit glas, kan man lukke vinduet, og så er man færdig med den del af det. Det næste vi skal gøre, det er, at vi skal tjekke vinduet for fejl og mangler. Det kan vi gøre ved at tjekke, at vores hasper, anværfere, stjærthager, hvad vi nu kalder det, alt sammen sidder som det skal og er helt, at stjærthagerne ikke sidder løse, og at tætningsbåndet slutter tæt til og ikke er beskadiget. Tag et stykke papir og ligesom køre det ned langs glasset. Hvis det ligesom bider, så har man sikret sig, at tætningsbåndet rent faktisk slutter tæt til glasset. Og det er i al sin enkelhed det, der skal til for at drifte og vedligeholde et optoglas.